I dag skal vi lave en bamse i grå glas. Ja, jeg har tændt op min gas og har gjort alt klart. Sætter perlepinden ind under gassen, har den lidt under og tager det øverste glasrodsen, den har jeg øverst, når jeg brænder. I kan se, at jeg bevæger min glaspinde lidt frem og tilbage. Jeg bevæger ikke så meget på glasrodsen til at begynde med. Jeg prøver på at forme lidt glas, få det varmt nok, til det danner sig sådan en kugle. Nu lægger jeg det ned på. Og jeg bevæger ikke glas. Det er kun pinden, jeg drejer rundt. Jeg holder den lidt uden for flammen, som I kan se. Og når det så er færdigt snået rundt, og jeg har den størrelse på perlen, jeg gerne vil have, så tager jeg glasset rodsen væk, brænder lige lidt i enden, lægger den fra mig. Jeg kan bedst arbejde med højre hånd, så jeg vender lige arbejdet om at dreje rundt. Jeg lader flammen og tyngdekraften arbejde for mig. Drejer en masse rundt, indtil man har den rigtige form. Man skal huske på, når man tager perlen ud af flammen, og fortsætte med at dreje lidt rundt, for ellers så bliver den bare helt ujævn. Det vil vi helst ikke have. Sådan, tager jeg den over i den anden hånd igen. Der gør jeg klar for at lave ørerne på bamsen. Jeg tager en perlegrå glasrods. En vældig nydelig grå farve. Jeg varmer lidt op. Man skal huske at være vældig forsigtig, når man begynder at varme op sin glasrods. De kan godt eksplodere lidt. Det skal man ikke være bange for. Man skal bare fortsætte. Det er ikke noget farligt. Man kan brænde sig lidt, men den hvide er vældig speciel på at gøre det der. Den har det med at eksplodere. Sådan sætter jeg en lille klat på den ene side, og så på den anden. Jeg må ofte gøre den operation 2 gange, for at få nok glas. Så har vi det anden gang. Sådan. Så gør jeg det en gang til på den anden side. Ruller. Nu varmer jeg op det ene øre om gangen. Venter til det er helt rødbrændt. Jeg tager det ind og varmer lidt op. Så tager jeg med tangen og klemmer på øret. Sådan. Der er det ene øre færdigt. Jeg gør det samme på den modsatte side. Varmer det godt op. Se det her rødglødende. Klemmer lidt. Jeg er ikke helt fornøjet, så jeg skal lave det lidt, varmer det lidt op igen for at lave en ny form på det. Sådan. Det er jo det gode med glas. Man kan varme det op og forme det om hele tiden. Sørg for hele tiden at holde perlen varm. Jeg tager nu den sorte glasrotten. Den er lidt mere tyndere end de andre. De kommer i forskellige tykkelser. Det er vældig let at arbejde med mora. Det der smelter vældig enkelt. Så en lille prik. Det er ikke altid, at det går af sig selv, så man må lige have den ind under flammen en gang. Og en anden. Og ja. Så når du sætter den ind over flammen sådan, så ruller det sig sammen og bliver 2 små kugler helt automatisk af sig selv. Der er ikke så meget hokus pokus med det. Varme op igen. Holder den lidt uden for flammen. Sørg bare hele tiden for at have perlen ind under. Sådan, der bliver det næsen. Varmer hele stykket op, sådan så den sidder godt fast. Ruller. Og der er bamsen klar til at komme i vermiculit til nedkøling. Og her har vi den færdige bamsen. Tak for denne gang, og på gensyn.